Når man mister, betyder det jo, at man har et tab. Et tab er noget, man holder virkelig meget af. Det kan være en af sine nærmeste, men det kan også være et arbejde eller noget andet, som man her i livet har stor betydning for en. Og når man mister noget eller får et tab, så mister man i bund og grund også en person eller noget, der er vigtigt for en, som indgår i ens idéer og tanker og drømme og håb om fremtiden. Jeg plejer at sige det sådan, at man måske har sådan et kartotek af film, man har skabt, som man kan tage frem, hvis man har en svær dag, eller hvis man har brug for at opmuntre sig selv. Det kan være, at man har en film, som er den næste juleaften, hvor ens nære indgår som statister i den film, man har kreeret selv. Den erindring, man gerne vil have, som glæder en og opmuntrer en, giver en livsglæde. Det kan også være, at man tænker på den sankthansaften, hvor vi skal stå om bålet og synge, og vi glæder os at være sammen med nære mennesker, nære venner, nære familie. De film, som man kan tage frem, når man har brug for det, for at opmuntre sig selv. Hvis man mister, så kan man lige pludselig ikke bruge de film længere, fordi at jo det tab, man har haft, indgår på en eller anden måde i den erindringsfilm, man gerne vil hive frem, og den jo slet ikke giver mening længere. Og det vil sige, at det her store kartotek af erindringer skal man faktisk genopbygge. Man får også et tab af alle sine erindringer, alle sine opmuntringsfilm. Og det kan være rigtig svært oven på et tab, man allerede har fået i forvejen. Og derfor kan et tab i bund og grund skabe tab af andre ting, der kan være svært at sætte ord på. Det at sætte ord på det kan være godt måske en gang imellem at få hjælp fra en professionel eller sin omgangskreds til at hjælpe en med at få defineret det, man egentlig taber, og man har svært ved at sætte ord på. Så ring til mig, hvis I får brug for min hjælp, så er jeg der.